Altså, jeg troede sgu ikke, der kom skimmelsvamp tilbage, ellers havde jeg sgu ikke pakket alle kasserne ud og knoklet. Ja, jeg vil også sige, at det har vi heller ikke regnet med, altså, fordi som Jeff siger, vi har jo brugt alle de materialer og behandlet det, som man nu skal gøre. Ikke? Ja. Men det, vi går også videre med det der, det får du får fat i Peter at høre om med F11, hvad det er for noget. Ja. Det jeg kan forstå på dem, jeg har talt med, at her bålen er, det er malingsteknikken, der nok. Ja. Der er ikke noget, der skulle være, altså der, du kan ikke få en maling for eksempel, som der er mere åndbar. Det er rigtigt, men det er fordi, jeg har haft 2 uafhængige malere. De må ikke stå frem, fordi de er ansat hos firmaer. De er kommet som tjeneste, fordi de er venner, ikke? Jeg kan også godt. Men de fandt nemlig, fordi jeg måtte ikke gå herop på det tidspunkt, men jeg gjorde det alligevel. Ja. Og videofilmede. Mm. Og han sagde, okay, du kan filme herfra og ned. Ja. Og der har jeg, hvor han viser, hvorfor står den her maling her? Og så snuser han til væggen. Der er blevet malet med den her maling, og det er sådan en almindelig maling, mand, sådan halvmat et eller andet, og det var min datters værelse. Og så lægger han den ned igen og viser, bioriet det er rigtigt sådan og sådan, og han forklarer, hvad det er isotop og bla bla bla, jeg forstår ikke. Isotop, lige præcis, men det, nu er det mig, der har været heroppe. Ja. Så jeg ved, hvor der er brugt isotop. Åh, det er dig, der vil tage 775 i timen for at male. Nej, nu er jeg er bare spændt. Jeg er ikke en mester eller noget. Jeg giver ikke priserne eller noget som helst. Okay. Men jeg ved, hvad der er lavet her. Ja. Og det, så derfor ved jeg, at hvis din maler siger, at der er en af væggene, der er malet isotop. Jamen det er der. Det er alle. Bioriet. I det der. Det er der på den der. Det kan han godt lugte. Godt. Problemet var, at han også kunne lugte den anden maling inde hos min datter. Ej. Så kigger han så på karme og forskellige steder. Det er før mine malere kom. Jamen, jeg gik her sammen med dine malere faktisk, der var her. Der var jeg også heroppe. Ja, men vi har været her før det for at tjekke. Det ved jeg godt. Der er også blevet taget billeder af en spand og sådan, lige præcis af isotoppen, den stod her. Og hvad den lavede her. Ja. Ja, det ved jeg. Og det kan jeg give dig en forklaring på. Og der var jo også almindelig maling. Og der var ikke nogen steder, hvor der blev malet med almindelig maling. Vægsmaling. Der var halvblank. Nej, det var klart, det må vi ikke bruge. Nej, det var også derfor, han ikke kunne forstå, at den stod der. Han kunne lugte den tydeligt. Han kan jo lugte åben. Jeg kunne ikke lugte min skid. Altså, jeg ved jo godt, hvad det er. Jeg ved lige præcis, hvad det er, og hvor den er brugt. Hvor det? Det er på køkkenet, fordi det var så gult. Og du, hvis du går hen og maler et loft, for eksempel, hvor der er gennemslag, og der er lidt gult og sådan noget, så vil det lige meget, hvad for en maling jeg går hen. Hvis jeg tegner med ganske almindelig maling, så kan du faktisk ikke engang se, at jeg har malet det. Fordi alt det gule, det trækker igennem. Jamen. Så nogle gange så bliver man nødt til at bruge det, der hedder en spærrende maling. Isotroppen er en spærrende maling. Det ved jeg godt. Og det er det, der er brugt ude på køkkenloftet? Jamen, det er ikke den, der er problemet. Problemet var den almindelige maling. Jamen, der har ikke været nogen almindelig maling for os af. Der har været isotoppen, og så har der været bioriden. Der stod for ellers så vil jeg gerne se det billede af den spand, hvis der er. Fordi jeg kan sende URL til. Er der en mailadresse? Fordi den skal lige have uploadet det hele. Fordi det ved jeg, at der ikke er brugt en almindelig maling. Skal vi se, hvad hedder. Det skulle være herinde, du siger herinde, der lugter det, ikke? Det var derinde. Nå, det var andet også. Skal vi se. Her. Det væg er blevet malet med almindelig hvid maling. Eller hvad? Det der, det er jo en lakfarve. Det er jo til træværk. Ja, det er jo det, der ikke kan forstås. Det er jo fordi... I har ikke malet nogen træværk overhovedet. Det der er, jeg skal fortælle dig. Det er de steder, hvor at der bliver sat fuld... De vægge der, hvor vi laver, der bliver sat nye fodpaneler på. De har ikke malet fodpaneler. Ikke en eneste, fordi det gjorde mine maler. Men jeg har malet det der fodpanel, og på den væg, der er blevet lavet der. Der har jeg malet, de har malet de andre, de har malet din karme her. Det er det. Jeg skal kun lave de fodpaneler, der er på de vægge. Og det er lige præcis den lakfarve, der er med der til træværket. Der kan du ikke, så kan du tage, altså, det kan du ikke, jeg kan ikke tage en biorid og male de træværk med. Det er ikke det, han sagde her. Nej, men det er sådan, det er. Altså, det er jo mig, der ved det. Altså, så kan du bede ham om at ringe til mig, fordi så ved jeg, så vil han også give mig retten, når det er, jeg siger det. I den, der er der jo også, hvor vi taler med en professionel maler. Jeg er også mester. Professionel. Altså, jeg har trods alt været udlært i 21 år nu. Ja. Og det er derfor, jeg siger, jeg kunne ikke forstå, at du siger det der med en anden maling. Vel, fordi jeg vidste, der er kun brugt biorid på din vægge. Og isotrop.
Og det ved jeg godt. Ikke på væggene, ikke på væggene, på loftet. Men, fordi at det var slemt, dit loft derude i køkkenet. Men I malede ikke. Det gjorde Nej, jeg malede loftet derude. Ej, jeg er helt sikker på, det jeg har malet loftet. Okay, det ved jeg. Det må jeg lige finde ud af. Ja, men det ved jeg. Og det er også mig, der har malet. Jeg har også malet den karm her, og jeg har malet... Nej, den der karm har du ikke malet. Det gjorde min... Nej. Fordi damen og manden, der var heroppe... Ja, lige netop. Jeg lavede den karm her, fordi du havde brokket dig, der var kommet nogle hakker. Yes. Jeg blev sendt op, jeg malede karmen. Jeg har malet den karm, og det kan du spørge din maler om. Okay, det må fordi den, jeg har malet den karm, jeg har malet den karm. Men det der var før det. Det var det der det var klart, der har vi jo bare brugt materialer op, der stod herop. Det her, det var en af de første lejligheder, vi lavede herude. Fra vores side. Ja. Det var det. Og det ved jeg. Det panel derovre, det har jeg også malet. Det der over på den væg. Det er også vores, der har malet det. Men ikke de andre har vi ikke malet. Men det her blev jeg bedt om at gå op og male. Okay. Og der gik jeg her sammen med dine egne malere, da de gik og malede her. Og der var de lige gået i gang heroppe. Ja. Der gik de og skulle i gang med lofterne. Det ved jeg godt. Så derfor ved jeg, at det er mig, der har malet den karm, og det er mig, der har malet den karm. Ja, det er sgu da også lige meget, hvem fanden der har malet en skide karm. Nej, men det er jo noget med, hvad malingen er brugt til. Ja. Nå, okay. Det, der er vel brugt lakfarver der. Det er jo det, jeg siger. Og det gør han jo også på panelerne. Nej, det var ikke så meget det. Det var væggene, fordi at de firmaer kan ikke forstå, hvordan der kan komme skin sammen så hurtigt. På berudvæg. Uanset, hvor forfærdelig jeg havde været. Okay, lad os sige, at jeg ikke havde tørt det. Heldigvis har jeg optaget det. Så kan de ikke forstå, hvordan der allerede kan komme så meget skimsvamp. Og på 5 dage er det bare vum. Fordi jeg har jo der må du også have en forståelse for, at der giver dig fuldstændig ret. Jeg forstår ikke, hvorfor der er det end. Og det skal jeg finde ud af, hvorfor der ikke er. Og der vil jeg garantere dig for. Der vil jeg garantere dig for. De siger, at det kommer fra flisen der. Fordi det ikke er blevet ordnet. Fordi der er ikke skimmel bag flisen. Så har I ikke ordnet det der, siger de. Men prøv at høre her. Vi kan slå skimmel ihjel og afrense det og lave kvalitetssikringer på det, ikke også? Hvis vi ikke løser de efterfølgende problemer, det vil sige, hvis der er noget galt med malingen, der er noget galt med det ene eller det andet, så vil det komme igen, uanset hvordan jeg gør det. Derfor skal jeg også lige prøve at snakke med vores leverandører, de forskellige ting, og høre, hvorfor har vi det problem her? Ja, allerede. Fordi den her behandling, vi har lavet her, ikke også, den er ikke billig. Nej, det ved jeg godt. Det er jo også noget med, at vi skal kunne stå inden for vores arbejde. Ja. Og det der kan jeg jo ikke stå inden for. Det er også derfor, jeg står heroppe nu og beklager meget, at vi har den her diskussion. Det må du have en forståelse for. Ja. Når jeg laver et stykke arbejde, når Claus laver et stykke arbejde, når Jesper laver et stykke arbejde, så først og fremmest, så skal det være i orden. Vi skal have en glad kunde. Det har vi ikke her. Det er derfor, jeg står og beklager nu over for både for SSG og for alle vejen. Det der, det skal ikke være der. Det skal vi finde en løsning på. Og det skal vi finde hurtigt. Og vi skal gøre det, så det er mindst muligt til gene for dig, for det ene og for det andet. Ja, for problemet er, at kommunen nægter at komme her. Ja, problemet er for os, det er jo dig. Forstår du mig? At du står her og er ked af det, der er sket. Vi står her og er ked af sygdommen, der er sådan. Ja, men det er jo stadigvæk. Det er jo også et problem for os, at vi står og siger til dig, jamen prøv, du kan flytte ind, det er lækkert, og det er fint. Og så kommer der sådan et problem dernede. Ja. Og det må jeg gå videre med til vores leverandør og høre, hvorfor. Fordi der skulle ikke kunne gå skimmel i det derinde. Ja. Jeg vil så sige, det eneste... Og det er allerede en måned siden, jeg mærkede, at det var fugtigt, fordi jeg rakte efter en pose. Og jeg tænkte ikke mere over det. Om det er bare vand, der rendte ned igen. Jeg vil så sige til vores forsvar, at det derinde er ikke malet med byrid. Det er kun spartlet. Men det er spartlet med, det er et produkt, der er ikke noget organisk i det, hvad vi har fået at vide. Jeg fik at vide, at det var vanet med byrid. Derfor kunne ikke der ikke komme skab. Sådan en... jeg kan huske, han talte med tømmeren, at der kunne ikke komme sådan en... jeg spurgte, hvorfor er det direkte til væggen? Nå, hvorfor er der ikke sådan en plade? Ja. Så er det fordi, han siger, at det er banet med byrid, og de skal have luft til at holde i. Men det samme er sparten. Det, har samme, det gør det samme som byrid. Den eneste grund til, at vi ikke har malet derinde bagi, det er, at der er ingen grund til at male, fordi du kan ikke se derinde. Og det er jo flot, som det er. Det er jo flot grå. Det er derfor, vi ikke har malet. Men det er jo måske et problem nu, og det skal vi finde en løsning på. Og det er men derfor... tænk, hvis der havde siddet plader på, så havde jeg ikke aldrig opdaget det. Jo, det kan jeg garantere dig for, fordi så havde de plader været grønne. Det er netop derfor. Og det er jo også derfor, de plader ikke er der. Det er, så kan du se det, hvis der er noget. Vi kan se det. Og der er så plader nogle steder. Men... hvorhen er det, vil jeg så lige sige? Det var Thomas, der lod det stå, fordi det ikke kunne komme af. Jeg ved det ikke. Fordi der skulle meget gerne ikke være plader hos nogen skabene her. Skal vi lige se. Der! Bam! Der er ikke plader på. Hvis du kigger snittet herinde, også, så kan du se, at der ikke er nogen plader. Det der, det er ro væg. Ja, der skulle meget gerne ikke være plader på. Jeg kan huske, de stod og diskuterede. Jeg kan sgu ikke huske. Ja, det er der er heller ikke plader på.
Heller ikke det der. Der har været plader i de der højskab ud i gangen. Ja, der har været plader af højskabene, men de blev pillet ud. De blev pillet ud. Nå, okay. Jamen, så er det dem, fordi, vi har diskuteret. Fordi der skulle meget gerne ikke være plader på noget herinde. Og det er den simple årsag. Den kuldebror, det vil sige, der kan godt komme kondens. Og derfor skal vi sørge for, at der ikke kommer skimmel. Og det er en af måderne. Det nytter ikke noget, at vi står og maler med byrid, og så vi sætter en organisk træplade helt op ad væggen. Så går det jo, så kan det være lige fedt, ja. Ikke? Jeg men snakker vi, så meget, så ja. Vi finder en løsning på det, og nu snakker jeg med Thomas, og jeg snakker med Søren, og forklarer, hvad vi blev enige om, at der skal lige sendes nogle prøveresultater og nogle forskellige ting til, hvem det nu end er, det må Thomas vide. Ellers så kan det være, at Thomas ringer til dig, og så må I have en behagelig samtale, hvor I ikke råber hinanden, eller hvad I nu end gør. Nej, jeg vil bare have, at han ikke råber mig. Og så må I finde en løsning på det, fordi du må også have forståelse for, at jeg er den, der er lavest i her kid. Det er mig, der udfører arbejdet. Jeg har intet at gøre med alt det andet. Så, ja. Ja. Og så finder Jesper en løsning på alle tømmerdelen. Ja, der er noget herinde. Og så tager jeg mig af skimpen. Men kan jeg bede om nøglerne for min datter? Ja, ja, selvfølgelig, autisme, selvfølgelig. Den snor betyder mere for hende end. Så sørger for, at der bliver lavet en aftale, og så må I finde ud af, hvornår vi kan komme til, og hvad det ene og det andet. Fordi vi har jo en lille smule, hvis det skal ske inden jul. Fordi vi har kun næste uge. Ja. Så, men jeg vil ikke forstyrre dig mere. Jeg men bare hvordan, er der, jeg fik at vide, at jeg skulle bede om mailadresse og en eller anden kontaktperson. Ja. At det var vigtigt, jeg fik det. Ja, men jeg tror, at jeg har en mailadresse, og jeg tror også, at jeg har en kontaktperson. Fordi det er jo Thomas Darm. Det har jeg sgu smidt ud for dag, for ham var jeg fandme gennem på, og det var sindssygt. Aldrig er jeg blevet svinet til af en fremmed mand på den måde, andet end Søren. Ja. Det skal jeg ikke blande mig i. Han er høflig over for mig. Ja, men kan vi tage den her ud, fordi jeg skal lige finde det på noget telefon. Det er Thomas. Ja. Punktum Dam. Ja. Snabelag. Ja. SSG. Ja. Punktum DK. Ja. Og telefonnummeret det er 41 96. Ja. 67. 49. Og jeg ved ikke, om du også vil have mit telefonnummer, fordi Thomas han er... Og hvad hedder du? Jeg hedder Jeff. Ja. Og det er 41. 96, ja. 67 og 67. Thomas har noget. Hvad sagde du? Ja, 67 igen. Okay. Ja. Og fordi Thomas har noget barsel, så du må ikke hænge ham, hvis han ikke lige tager telefonen. Man skal indtage en besked eller et eller andet. Jamen, det bliver min sagsbehandler eller et eller andet. Men hun skal på ferie i dag, så jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Så må han jo tale med formanden. Det må I, det er noget, jeg lærer de høje herre om. Som sagt, jeg gør kun, hvad jeg får besked på. Jeg kan ikke gøre andet. Nej. Nej, men jeg er også lidt bange, fordi at Thomas har jo samarbejdet med Martin, som sådan set har lavet, nu er det altså bevisligt, at han har lavet noget fusk, og en af de ting er jo tømt min vedligeholdelseskonto. Som og sagt. Så bliver jeg sådan lidt, skal jeg stå på nogen, som har samarbejdet med en svindler? Jeg bliver nødt til at tage den her. Ja. Det er Jeff. Ja. Det gør der. Du kommer på 5. til venstre i dag. Ja, jeg skal bare lige op på 6. Hvad lige tid er det der? Om en times tid. En times tid? Om han er der om en times tid? Måske før. Lige deromkring. Måske også plus minus. Kan jeg se det? Super. Tak. Jamen, det er i orden. Hej. Jeg har intet at gøre med vedligeholdelseskontor eller nogen ting. Jeg gør, hvad jeg får besked på. Jeg er jo ganske almindelig lønslave. Og det er også derfor, du må have forståelse for, at du må aldrig blive sur på mig. Jeg burde være taknemmelig for at komme til et sund hjem og ikke farligt hjem. Ja. Og så kommer jeg hjem, og vi bliver syge. Og jeg har brugt så mange penge på dyrlægepenge, og jeg ved fandme ikke hvad. Nej, men som sagt, det har ikke noget med mig at gøre. Du, jeg kan ikke gøre noget ved det. Det er jo jeres firma, der har gjort os syge. Ej, jeg vil sige, skinnen var her, inden vi var her. Ja, men det var jer, der skulle fjerne det. Derfor bliver jeg genhuset i 2 måneder. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Og Thomas siger, det er vigtigst, at I kommer i sundt hjem. Ja,
Og det er også garanteret derfor. Inden der er gået halvanden måned, så er vi alle sammen syge. Den dag, du flyttede ind, der var det sundt hjem. Ja, det kan jeg godt. Jeg er ikke herover skimmel. Jeg er ikke herover, hvor det gror. Det, jeg er ked af at sige det. Men synes du ikke, det er hurtigt? Jeg synes,